Men det er vist det lille Aquamarina Breeze. Ja, det er 2,75 meter. Det er sådan et børnebord. Aquamarina, det er så 3.000. 10,6, det er det samme størrelse som 10,8. Og det er så 145 kilo. Men der er der i hvert fald noget, man kan binde på her. Nej, det skulle ikke være det. Astron Luna 11 Ounce 9,9 til 3.000. Ja, så man kan få sådan et med et dobbeltlager, selvfølgelig, det vil jeg lige kigge. Det er 120 kilo, det kan jeg ikke bruge. Det er sådan et yoga, men der har jo den der mod, den har også kigget på, 3.300. Den kan holde til 240 kilo, 265 kilo eller 240 kilo, yes. 8 PSI, jeg kunne også købe sådan en her, sådan en kan man også bruge som en solplatform, sådan en til at sidde og spise mad på. Man kan lægge den her for anker også sammen med sammen med det andet, dem gider ikke åbne alt det andet op, sammen med den der søstjerne yoga platform fra Aquamarina eller Astron, den til 5.700. Samtidig med at have en gummibåd og så sådan en platform og så en yoga platform kan lægge, det er sådan en sol, man kan lægge og sole sig på her. Det kan man selvfølgelig også. Vi kan bare lade være den her åbne, den her vil jeg også have interesse i. Det er sådan en yoga-platform her. Det er sådan en, der er en meter bred eller sådan noget. Ja, en meter bred, 3 cm lang. Det er den der til 170 kg, yes. Men ja, den ligner altså ikke noget. Står ikke om det er single-lager eller andet halløj der. Man har jo kigget på mange af de der 3.300, så er det op i samme pris. 3.200, det kan jeg holde til 180. Og det er til 140. Det er så single layer, men single skin, men det er dobbelt. Det her er single skin og single. Så man får meget, hvad man betaler for, det gør man. Det er til 3.500. Det her er der noget, man kan spænde noget på, her kan se. 10,6 til 143 kilo. Ej, den her kan se, der er noget, man kan spænde et eller andet på der. 3.500. Her. Single skin, single 150 kilo. Det er så 11,11. En Astron. Og der har vi en større yoga mod, der har vi en yoga fitness, som ligner mere, det er så 11,155 kilo. Aquamarina, det er den der yoga, også til 170 kilo kan den bære, tror jeg, 150 kilo. Det er fordi den er kun 2,5 meter lang, 90, det er så mindre. Det er sådan en yoga, men den er så mindre. Den er fin nok til, hvis man er en mindre kvinde eller sådan noget.
Nej, så hælder sådan en her, der ligner en rigtig sop. Den er vist, det er 120 kilo, jeg yes, 91. Nej, det her, de havde en aquamarine mega sop til 8000, sådan en, der kunne holde 650 kilo. Det er en fishing halløj her, så er vi oppe i 4000. Aquamarine hydro. Nej, det var det her, jeg kiggede. Aquamarine super trip, det har jeg kigget på. Yes. Max belastning 160 kilo. Single skin dobbeltkammer. Der er også en i 12,6. Det her er en jeg ved ikke hvad det var. Det var ja, det står der ikke. Den her har jeg kigget på mange gange. Den her kunne vist 4000. Det er så lidt billigere der. Det er til var en max belastning 120 kilo. Det tror jeg, de har skrevet forkert. Det er meget mere, det er 210 kilo. Det er i hvert fald mere end det. Mere end 120. Det er 400 liter sport. Det er et til 200 kilo. Det kan også se, der er jo to mennesker, der står her. Det passer ikke. Så er vi oppe i 5000. Nej, det er så nok det her. Det er det her, jeg kiggede. Det er ikke det. Aquamarine Supertrip, det er ikke det. 5200, det er det her. Yes, 230 kilo. 86 cm bred. 18 PSI, og det er 500 liter single skin. Et kammer, single kammer, single skin. Yes, så har vi nej, denne her nemlig til 6600. Med, det var den kan simpelthen 650 kilo max belastning. 1,5 meter bred, 5,5 meter lang og 1,5 meter på 20 cm tyk. 650 kilo. 1400 liter, 17 kilo. Eller andet, det tror jeg ikke passer, mere end 27 kilo. Denne mega sop fra Aquamarina er virkelig noget særligt. Den måler 5,5 meter i længden og kan bære op til 8 personer på en gang. Det er en sop til sjove stunder med venner og familie på vandet. Borne kommer 5 kilo, 2 pumper. Eva, så du glider, dæk, forstærkninger. Yes. Bonus ved denne sop, du kan montere en elektrisk vandtæt motor. Yes. Den har jeg set, den motor koster 4.800. Det sætter man, det kan man jo gøre på alle deres boards. Ej, det kunne være et sjovt board, 6.000, det er ikke på lager. Der er ingen padler med. Det kunne være sjovt, det er det største, det er det største, så kan, det er det største, og der kan bære mest. 1,5 meter kan så nærmest et stort telt. Og så er der selvfølgelig et andet, det der Shark. Shark til 20, det er så stort til 20.000 kroner. Det kunne jeg købe for sjov skyld. Og der kan du se, det er sådan en almindelig subboard, der er bagpå her. Det er sådan en lille et her. Og hvis jeg putter en gummibåd ovenpå, den er faktisk, hvad er det? En gummibåd, billig båd, gummibåd er kun 1,32 meter bred, og den her 1,50 meter, så den gummibåd vil være 20 cm smallere end den her. Så lægger en gummibåd ind i midten her. Så
Nej, mega interessant det her. Kunne være sjovt. Det er sådan en lille party-platform. Og så har jeg sådan en flydende platform til 4.500. Nej, vi er oppe i 8.000 kroner. Og har vi den her platform her igen her. Yes. Men ved du hvad, jeg skal stoppe nu. Nu har jeg simpelthen 5 timer jeg har optaget i dag. Jeg har optaget 2 timer og 32 minutter. Jeg ved, den splitter ved 20 minutter. Så det er fint nok, at jeg kan lige optage mig. Det kunne være mega interessant, den her. Men det var Kite Danmark, jeg mener, de har. Ja, det er Uplandsgade i København. De har 2 butikker. De er en i Ringsted og i, det må kigge derind, Uplandsgade og Uplandsgade 70 i København. Har de, må jeg gå ind der og kigge en dag. Det er Kai Danmark her. De har løbehjul, elektrisk transportløbehjul, trækløbehjul, elløbehjul. Har de også 3.000 rulleskøjter, skateboards, cykler, BMX beskyttelse, vandsport, de har våddragter og og pusen i kajaks til alle mulige priser, gummibåde, jeg ved ikke om de har det, og pusen i både, yes. Har de kun 1-1.400 kroner, men det er sådan mere legetøj, det er ikke sådan rigtigt, skal man ikke købe dem. Og surfing, surfboards. Så rigtig, jamen det er rigtig surfboards. Yes, vinter air tracks, det ved jeg ikke hvad er for noget. Og det er sådan nogle med glidebaner, tror jeg. Ja, det kan være, de kan flyde de her. Nej, jeg tror det er sådan, man smører ind i olie. Og så kan man glide, jeg ved ikke hvad det er. Nej, det er måske sådan, man løber og hopper. Nej, det er sådan, man laver, yes, 5 meter, 6 meter man kan få. Mon ikke sådan en kan flyde også. 6 meter lang og 1 meter bred. Så man må ikke, man kan få den til at flyde også. Men faktisk, den der aquamarine, den er længere end den der, der er 6,70 meter. Den er altså længere end det her. Og så kan de velcroe nænderne. Ja, det er den der 6 meter lang. Yes, den kan nok 600 liter luft, men det er altså meget mere de andre her, de andre har meget mere luft. Det er sådan en platform her. 560 liter luft kunne være interessant. Lad os lukke stille og roligt ned. Den her har 1.400 liter luft. Yes. Ej, det kunne være sjovt at købe den her. Det kunne godt være, at jeg bare skulle købe den her. Jeg ved ikke, om man køber på kredit her. Det kunne være sjovt. Det er 650 kilo. Det er 6-7 voksne. 6-8. Det er sådan en partyplatform her. Vintersports. Snowboards. Tøj og gear, høretelefoner, kamera. Så har de et kamera, det er nok sådan noget GoPro, Denver, action kamera, her kender jeg ikke de her. Nå, det er sådan nogle kineser og billige kamera her, okay, det er sådan GoPro, yes, til de billige der. GoPro Hero 5, de er stoppet nummer 7 nu.
Men det kunne jeg da sikkert også godt nok, sådan en ældre model her. Det er altså en gammel model, der her. Det er, jeg tror ikke, man skal købe. Yes, ved du hvad, jeg skal ikke sige, at vi har optaget nok. Nej, det var den mod her. Det var den her, den tog 180 kilo. 180 kilo, og det er så single, men det var fint nok til at starte med 3.200. Og så har vi 4.500, også 180 kilo. Det er så bare, ja, det er så dobbelt skins, det er så to, det er sådan et, der er mere robust, og der er mere, man kan binde på. Det har den her ikke, men det kan man også, var også en mulighed, 4.500. Så var der Astro Nebula 200, så det her board her. Ikke noget at binde noget på, men det er så single skin, dobbelt, og jeg tror sgu ikke, det er for mange penge. Og så var der den her Mega. Ej, den her jeg kigger, Astron Galaxy, jeg kigger på mange gange, til 280 kilo, eller der står faktisk 240 kilo på den anden. Nu er strøm rød. Og så har vi den store der. Yes, lad os lade os stoppe. Klokken er 8. Yes, tak for at se med. Det var mange... Klokken er 8 aften. Jeg skal have skylle mit vasketøj her. Det skal jeg lave en ny video. Jeg skal have tømt vandet ud her. Yes, det er ved at være koldt nu. Det var for meningen, jeg skulle gøre det kl. 6. Yes, og jeg skal også have stegt aftensmad. Jeg skal have stegt de pølser her. Jeg har taget op går 3 grillpølser. Jeg skal kogte en masse ris her. Der. Og opvarme halvdelen af det her sovs. Og skal bruge halvdelen af resten af det her. Og så ind i ovnen med 90 grader, risen og det der tomat på det her. Stege pølserne her. Men jeg skal lige lave en video til. Jeg skal lige ordne det vasketøj. Det var sjovt at kigge på de der sops, jeg skal have. Men jeg har sagt, at det blev nødt til at vente. Jeg er oppe på 7.000 kroner. Min kaskredit er minus 40.000. Jeg er oppe på 7.000 kroner i afdrag. Det kan jeg så ikke. Og, men jeg har 1.200 kroner mere til 1. februar. Men det er penge, jeg har brug for, jeg venter til mit 1. januar betaler sidste afdrag på lån. Så 1. februar har jeg de der lidt over 800 ekstra plus 1.500-200 kroner fra min førtidspension. Så har jeg 200 fra oktober, har jeg mangler et afdrag mere på det her. Corsair K95 keyboard. Mangler altså kun et afdrag, så jeg har 1.200 ekstra, men det er så penge, jeg har brug for til mad og sådan ting. Så jeg tror, jeg skal spare nogle kontanter op på en eller anden måde. Er det du er jo ikke, at hvis det er februar, min kasker dit også er minus 40.000. Og selvom det falder 1.200 kroner, så skal jeg jo ikke købe for 800 kroner på kredit over 10 måneder. Jamen, så skal jeg jo betale det samme 10 måneder efter. 7.000 måneder, det er for meget. Det du er, det må jeg ikke gøre. Det kan kun blive fra mine kontanter og nogle penge fra mit kaskredit med Mastercard. Yes. Men nu er vi out of time. Yes, det var sjovt at kigge på det her. Nu vil jeg stoppe videoen. Yes.